I rigtig gamle dage, der hed læsebøgerne i folkeskolen Søren og Mette. I min tid, der hed det så Læs og Forstå. Og nu hedder de Bo og Lis, de to hovedpersoner, som skal være undervisningsmaterialet til de nye små klasser. Godmorgen til forfatterne Andreas Refsgaard og Jonas Stampe, forfatterne bag denne nye bog. Hvad er den pædagogiske linje i Bo og Lis bøgerne? Mikkel, det er jeg så glad for, at du spørger om. Fordi, det som vi prøver på i Bo og Lis, den song, det er at gå tilbage til pædagogikken. Mm-hmm. Tilbage til forholdet imellem elev og lærerbog. Ja. Hvad er jeres forudsætninger for at skrive lærerbøger til den danske folkeskole? Ja. Hvorfor er det, vi går tilbage til pædagogik? Jamen, jeg læser pædagogik på Aarhus Universitet, og Jonas læser læse- og skrivedidaktik. Ja, så, ja, det var et fint ord ellers. Så bogen, den udkommer jo så i dag og er beregnet til hvem? Jamen, prøv at se her, Mikkel. Jeg har taget et lille diagram med. Jeg ved ikke, om kameraet kan se det. Jo, det kan vi godt komme ind på, Men det viser, hvordan de europæiske lande klarer sig i de meget omtalte PISA-tests. Og det her, det er læsefærdigheder. Og hvis vi kigger her, de lande, der klarer sig rigtig godt, det er for eksempel Polen og Albanien, klarer sig rigtig godt. Mm-hmm. Og så Danmark. Ja, det går ikke, virkelig dårligt. Det er ikke så godt. Det med pil ned af det der. Og så som studerende, så tænkte vi, det må vi gøre noget ved. Ja. Ja. Og så har I så lavet denne her undervisningsserie, som også har fået sit eget liv ude på YouTube. Sådan er det jo for tiden. Tingene vokser jo og får sit eget liv. Vi skal lige se et lille klip fra jeres undervisningsmateriale. Kommer her. Hvad er pizza, siger Lis. Lis, din sol, siger Bo. Ja, Lis, din sol, siger Ahmed. Pizza er hvad, siger Lis. Pizza er med, siger Ahmed. Med, siger Lis. Ja, siger Ahmed. Og ost. Og ost. Ost. Og ost. Andreas og Jonas, I er jo i virkeligheden ikke det, I udgiver for at være. Altså meget, meget belæste på det pædagogiske område. Nej. Nej. Bo og Lis, den så er heller ikke en undervisningsbog til de små klasser. Endnu. Der er ikke nogen folkeskoler, der har taget den ind på den måde. Vi skal prøve at forstå, hvad det er. Hvem er det en bog for? Jamen altså, det som vi har prøvet at gøre jo, det er at ligesom se, nu har vi haft de her PISA-tester op at køre og sådan noget, og så har vi prøvet at kigge lidt på sådan, hvad er det, man gør der i Polen og sådan nogle ting. Og der har vi så analyseret deres undervisningsmateriale og fundet ud af, altså, at det handler om her, det er at slå nogle ting fast. Helt bum fast. Og det gør polakkerne gerne ved at gentage ting rigtig, rigtig meget, Mikkel. Rigtig meget. Mikkel, Og og det er det, vi gør her. Jonas. Ja. Velkommen, Mikkel. Prøv at høre. I læser som sagt ikke pædagogik. I er almindelige studerende og læser noget fuldstændig andet. Og sad så en eller anden dag i en brandert, eller måske på bagkanten af en brandert, og kom op med Bo og Lis ideen. Og hvordan fik den så sit liv? Fordi den har så det her liv ude på YouTube nu, med en masse 27.000 Facebook-brugere, der har pjattet med alt det, I går og laver. Ja. Det skete sådan lidt af sig selv i virkeligheden. Vi har ikke rigtig gjort så meget. Vi lagde det sådan set bare ud, først som tekst. Og så købte Jonas en computer, der havde et filmprogram tilfældigvis. Så puttede vi nogle billeder på. Ja. Og man kan sådan lidt se, hvordan sådan tingene har udviklet sig. Altså det første klip, vi så her for eksempel, det er sådan, altså det er de rene billeder, hvor vi kunne finde ud af at lave en taleboble for eksempel. Mm-hmm. Og så har vi sat talebobler ind, og så har vi klippet det sammen. Og så var det sådan den første video. Ja. Og sådan senere kan man sådan se, hvordan vores hvordan vores ting har udviklet sig lidt, fordi så lærte vi, hvordan man for eksempel klippede figurer ud og sådan noget, og så satte vi sådan det ind i forskellige kontekster. Og sådan så kunne Jonas lige pludselig tage Lis og putte hende ned i en sø, og så havde man en so i en sø, og så var det sådan fint. Og så lå den lige til højre benet selvfølgelig. Så bruger I sådan et translate-program, ikke, som speaker-stemme? Jamen, det er sådan, vi skulle have en let løsning på det der, og og det er jo ret sjovt, at det er sådan en robot, der læser det op, eller sådan. Så, og det program, vi bruger, er sådan et program, som alle kan bruge faktisk, det hedder Adgang for Alle, og jeg tror, det er sådan et program, som hjælper sådan folk, der har svært ved at læse, sådan noget, med at læse tekster op og sådan nogle ting. Altså, hvis man har svært ved at læse, så er det måske en af de bøger, man skulle gå ud og investere i, fordi for 79 kroner her får man ikke særlig mange ord, og det er nogle forholdsvis korte ord, man får. Alle kan være med. Der er nogle opgaver i også i jeres undervisningsmateriale. Jeg ved, I har taget en af dem, der ligger dernede. Det er rigtigt, Mikkel. Ja. Fordi altså, bogen har jo både de her historier, som man kender, og så, så har den også nogle opgaver med. Mm-hmm. Og det kunne være meget sjovt, hvis du ville være med til at og løse en af dem. Jamen selvfølgelig vil jeg det. Så her er en lille tus. Ja tak. Og så skal du fuldføre opgaven ved at trække streger, som vist i eksemplet. Ja, Reimer Bo er en
Bo, for eksempel. Må man godt det? Er det rigtigt? Det er et bud. Det skal jeg sige, og det kan jeg godt sige i al fortrolighed. Reimer Bo er rigtig glad for Reimer Bo, så på den måde hænger det måske meget godt sammen, at Reimer Bo er en Bo. Ja, ja. Med Bo på. Han er en Bo. Ja. Bestået, eller hvad? Altså, du... Ja. Tag en til. Tag en til. Så lige... Mel plus ost plus pizza er... det er jo egentlig... Det er nummer 14. Den pizza, der hedder Æbekat. Ej, du er dygtig, Mikkel. Ja, tak. Det var flot. Ja. I virkeligheden så med den der Reimer Bo, så... Nå, svaret findes. Ja, det er, han er en æbekat. Men du har ikke læst... Jeg har ikke læst ordentligt på lektien. Måske skulle du lige have læst bogen. Den er ikke så lang. Nej, jeg har aldrig været så god til det med lektier. Det var og faktisk, der er blevet udviklet sådan en lille app også, som følger med, som man kan downloade til sit smartphone, hvor man... den her stemme kan selvfølgelig ikke være med i bogen, men den følger med i appen, så man kan få læst alle kapitlerne i bogen op. Og der er sådan en lyde til, når man skal bladre og sådan noget. I har startet et univers med bord, ligesom florerer ude på nettet. Hvad fremtiden vil bringe, hvad der vil komme fra jeres hånd, ved vi ikke meget om. Det ved I heller ikke selv, ved jeg. Jeg ved til gengæld, at I har skrevet et digt, som skal være det allersidste, og som I vil læse for mig. Bare ja. Som sådan en lille forsmag på, hvor I måske bevæger jer henad. Jamen, det kan vi godt gøre. Godt. Jamen, så vil jeg sige tak for besøget og læne mig tilbage og nyde digtet. Det kommer her, Mikkel. Tak. Tårer som sulfo gennem natten. Forbandet flyder jeg ind i dit klubhus. Jeg ser mig selv som en havkajak, smuk og harmonisk glidende gennem nattens gader. Plop som en sulfo-sæbeboble. Tusind tak. Og Ida, jeg ser mig selv som en klub Greenfield.